God aften og velkommen til Hammerslag. I dag skal vi se på et superskønt værelse beliggende i et naturskønt område i Søllerød. Nærmere bestemt er der tale om et kollegieværelse kun 4 km fra det skønne DTU Lyngby Campus. Kollegiet har en bred vifte af kvaliteter, heriblandt egen bar, motionsrum, vaskeri og eget bordtennisbord. I nærområdet er der mulighed for at opleve det rige kulturliv i form af en S-togstation, der går direkte til København. Værelset, vi skal se på i dag, er et rektangulært værelse på 12 kvadratmeter. Fra værelset kan man gå ind i en fordelingsgang, der giver adgang til det fælles køkken. Med os i dag på Hold Udkast Danmark har vi Jens og Torben. Ja, alene er blevet pestpot ud fra, men hvad kan jeg kigge på? Ja, jeg er i sgu overlede skeptisk fra start af, vil jeg sige. På Hold Indre By har vi Maximilian og Irene Ophelia. Det bliver så hyggeligt, det her. Man kommer sådan rigtig hinanden ved. Det er ligesom at bo i sådan en slags superkollektiv eller sådan noget. Velkommen indenfor. Jamen, det må så være next slide. Man er kun et værelse. Yes. Det ligner jo et gammelt plejehjem der. Det er sådan der, hvor jeg parkerede min mormor. Hvor er her rummeligt. Ja, det er meget større end mit kælderloft inde på Nørrebro. Som I måske kan fornemme, så er det en studerende, der bor her. Jeg virker lidt som en heavy. Med alle de instrument. Og se lige alt den frie værkplads. Ej, jeg vil elske at have mine hækleopskrifter hængende på den væg. Hvad? Slidt gulv, altså. Oh, det er jo det mindste parket. Åh, nej. Det er sådan meget hipt. Og sådan rigtig sådan ny nordisk minimalisme, I ved. Hvor jeg kommer fra, der er kristal, der er mere end hvid. Ja, nu kan vi så træde ind på badeværelsen, som jo har karakteristiske fine mosaikklinker. Hold da, hvor er det stort. Dom, hvad er det bag dig? Jamen, det er jo vand. Alt for stort efter min smag. Jeg vil gerne have set mindre badeværelse. Sådan en god klassisk shit and shower. Det er sgu lige før, at det mørten stikker ud af lokalet også. Godt nok, ja. Det er også kun beregnet til, at der skal være en på toilettet ad gangen. Men hvordan skal min søster og jeg så kunne være på samme tid? Det store spørgsmål er så, hvad kan sådan en herlighed beliggende tæt på det attraktive DTU Lyngby Campus mon koste? Jeg tænker i hvert fald 8.000 kroner om måneden. Ej, du skal jo tænke på, at vi er ret langt ude på landet. Altså, jeg skal gå mindst 5 minutter for at få min sojalatte. Du har fat i noget. Det skærer det ned til 6.500 kroner. Ja, det er vores endelige bud. Hvad siger I til det? Hvad, Torben? Hvad kan man give for sådan et, der koster skærp der? Mere end en plovmand. Der vil jeg sgu ikke give for. Men Jens, det er måske overledeligt. Altså, du må tænke på, at vi er ude i Stenkast for Rådspladsen. Det er midt inde i Bøen her. Så led mere. Nej, men det har vi måske rørt i. Men skal vi se 100 kroner oveni? Det sejrer vi. Så en plovmand og 100 kroner, det er... En plovmand og 100 kroner. Ja. Ja, vi har så fået de endelige bud. Og I er ikke helt enige om prisen. Hold Indre By, I siger 6.500 kroner om måneden. Hold Udkants Danmark, I siger 600 kroner om måneden. Det er korrekt. Den månedlige husleje for 12 kvadratmeter på Poul Bavesø-kollegiet er 2.384 kroner om måneden. Hold Indre By, I var 4.116 kroner for prisen. Hold Udkants Danmark, I var 1.784 kroner for prisen. Så det er jer, der løber med sejren i denne omgang. Stort tillykke med det. Tak for i aften.